Jeg har 3. Jeg skal kun bruge den ene. Altså, ved du hvad, din latterlige Volvo? Og så, de er simpelthen så nemme. Du bare gør sådan her. Altså, hvordan man gør at lave sådan en her? Så. Og det er brune til USA. Den er lang, ikke? Så kan vi lige herover. Så. Så er det skyg. Men skal du lige køre ordentligt? Jeg kan godt stille her lidt øjeblik. Jeg kan ikke bare køre over. Ja, det kan jeg sagt. Så kan du det. Og så er der jo lige plads. Hver gang. Man kan holde tilbage. Nej. Fingeren. Prøv lige at samle til. Sikkert du sidder og spiller på gulvet. Det er ikke mig. Hvad er det så? Skal ikke sige andre. Jonas, kan ikke filme. Det har jeg sagt en gang, og det er nok. Er der styrke? Nej. Skygge. Prøv at se. Bil. Nej. Kære. Altså, hvis du havde en bil, var så lånt den, var? Ja, hvis det var så hurtigt, så var det. Ej, der var langt til Kødstrup. Jeg ved det ikke. Hvor langt er der til Kødstrup, Jonas? Der er 5 kilometer. Ja, men det er så 10 meter, så du skal både hjem og så skal du ud igen. Ja, og der kører jo ikke nogen biler på de veje. Det er lørdag. Det er weekend. Vi skal være på ferie alle sammen. Hvem? Folk? Jeg er ikke på ferie nu. Nå, men der er græs. Jeg er lige ikke på ferie, Og der Jonas. er hunger. Jo. Ja. Alle er ferie, det er også. Det er weekend jo. Jeg er også ferie. Det er jeg ikke. Nej. Så er der ikke noget for bil til. Det kan være, jeg kommer ud af det. Det er jo ikke, jeg kommer og kører det ind i det jo. Og så vi spiller hvad hedder den? Ja, sorry. 2, 3, 4. Nej. Jo! Ej, hvor er den bare klistret. Ja! Ja, det er den i hvert fald. Det er sgu fedt. Kommer nogen? Nej, bare kør. Så kører du bare. Vi bakker hele vejen. Køb, kan du vente herinde? Det kan sagtens. Nede kringer. Ja. Hej. Ja, hvad kommer der? Det er sgu ikke en kringer. Den er bange for mig, hva'? Det vil jeg nok sige. Kan vi ikke køre ned og vente der? Ja, det er en kringer. Han kan bare bakke ned tilbage. Nej! Det kan virkelig gøre, at rangen skal forbi den der. Så. Hvilken vej skal vi køre? Til Kødstrup? Over Birke. Er det ikke det hurtigst? Nej, det er nok over Ringby. Nej, ja, men vældig venlig. En mand, der sidder og spiller guitar, mens han skider ude på toilettet. Prøv lige at slå en ordentlig brud. Nå, okay. Og gider du godt lige passe lidt på, der er altså lidt meget knald på. Det var for helvede.
date. En lille fræk date. Elsebeth, hvorfor er du ikke... Ej, nu smider du blusen. Elsebeth, prøv lige at holde den på. Det er sådan noget telefonsex, det her. Vi står med at fotografere. Ja. Elsebeth, du skal bare slå ham, hvis der han forekommer i bukserne på dig. Bare sving hun en all lane. Jamen, sådan er det. Sådan sidder... Elsebeth, du skal ikke finde dig i noget. Bare gyng. Hvis han vil i bukserne på dig, så er det bare at give ham en lussing. Elsebeth, husk at sige far, ikke? Bare give ham en all lane med dit knæ. Du må være stærk. Du er en stærk kvinde. Giv ham en skal med din Du nærmest gummitarsan. Hvis det var på tysk, så hed det gummitarsarin. Hvis jeg var et gummitarsan, så sagde jeg ikke her. Ja, det er det. Hvis jeg var MC Hammer. Nej, men du får lige Mads, fordi han vil gerne snakke med dig. Hvad er det Hammer? Nej. Hvad så? Nej! Ej, hvor er det godt at høre fra dig. Hej Elsebeth. Tak, det var Jonas, der lige sagde noget til dig der. Du bliver nødt til at smide bukserne. Nej, det var noget de siger, Elsebeth, fordi det skal jeg slet ikke. Elsebeth, kom nu til Kølestrup. Altså, jeg synes... Ja, hun kan simpelthen ikke, Jonas. Hun har simpelthen så meget at se på, og det er simpelthen så vildt. Alting det er simpelthen bare så booket op. Så i næste weekend. I næste weekend, Jonas, down i Luxembourg. Prøv at lade være. Prøv at på onsdag. Elsebeth, er du hjemme på onsdag? Nej, down også i Luxembourg. Nå, det kan hun bare lade være. Det kan bare lade være, siger han. Det kan hun har betalt, siger hun. Ja, men det har der aldrig afholdt nogen. Over det hele. Ja, hvem var det så, der ikke kunne finde ud af det? Er det da bare åbnet? Jeg er så tørstig. Jeg skal lige sige, at jeg er tørstig nu. Og det er min øl. Men der er masser af øl. Ja. Mads, Mads, du skal lige rulle op, Mads. Og det er også lige lidt kurje. Der er Katie Melua, hvad vil jeg sige. Melua? Der er, hvad hedder det? Smilefood. Nej, det der afrikanske. Sydamerikanske. Nej. Halsis Amarula. Nej, der er han. Nej, der er det. Dorothy! Det kan fandme altid. Det kan du halve. Jamen, det bliver mange ting. Ja, men det er ikke lavet, ikke? Der er helt bare hjemme på køkkenet. Hvad? Er det den vej? Hvad laver du? Prøv dig altså lige. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, hvis Mads. så skal synge. Giv mig en ham. Prøv lige at synge en sang. Syng tema for Jeopardy. Ja, Jeopardy. Prøv lige den. Syng Jeopardy. Hvordan går det med Magnus? Rasmus, ved du hvad, du ligner så mange personer. Du ligner også Jan Magnussen. Er det ikke rigtigt? Det er faktisk rigtigt. Jeg ved ikke, hvordan det er. Lidt. Klart at sige. Nej, det var mere skæv, Rasmus. Andreas, det stopper du. Ja, det er der også. Ved du hvad? Det faldt af det sidste. Nej. Andreas. For helvede. Det var mit glas, Andreas. Nu kan jeg ikke få mere snaps. Så må du hjælpe, jo. Hvad er det, I laver? Min øl. Nej! Ej, pas lige på. Ja. Jeg tager. Mads. Hej. Hallo, vi skal over til den fest, der er derovre. Ikke så højt. Andreas, du er for højt. Ej, du må altså ikke tage ham på numsen, det er ulækkert, Mads. Det er bare hendes lomme. Nej. Nej, ikke. Nej. Men så fordi at... Har du brug for mad? Jo. Du kan godt spise noget? Et eller andet sted. Godt. Skal vi gå ind og spise noget? Hvis du tilbyder. Ja, det er ikke mit køleskab. Men jeg tilbyder gerne alt. Hvad jeg kan finde. Alt hvad? Alt.
Hvad du er værd. Jonas hjertebegær. Lige præcis. Nemlig. Lad os Lad os gøre det.